Hej alle sammen, så er Raske Spæt på tur igen, og vi er nået til Spjæld. Og ja, vi er lige ved at få morgenmaden, og klokken den er egentlig 2:30. Jeg får wienerbrød, og Rask han får pølsehorn. Som I kan nok til se, så er maskinerne gejlet op til lige, og det kører bare. Vi lige se på, hvordan vores touringmaskiner ser ud i år. De er simpelthen high-tech. Hvis jeg bliver kørt ned, så er det Raskes MS, og den er sådan en eller anden 68 af, og Akrobaten den er omkring 1980. Han fandt den eneste sten, der var på vejen.